Vi starter på en deling af det her, de her vidneudsagn fra tidligere ansatte. Stine, som skulle have læst det op, og som er årsagen til, at vi overhovedet har fået det samlet ind. Og den, som har anonymiseret det, hun kan ikke være her i dag. Hendes datter er ekstremt syg og dårlig, så hun er nødt til at blive hjemme og passe. Børn har stadigvæk fortrinsret frem for dyr. Sådan er det. De andre må tage hendes tjans, det går også. Vi laver nu en oplæsning af tidligere medarbejderes udsagn, som kommer på dansk, og så lidt senere laver vi det også på engelsk. Det bliver delt på sociale medier. Hvis der er nogen, der ikke vil ses på sociale medier, så skal de gemme sig nu, fordi der er kameraer på, som finder på at dreje rundt. Ja. Og så må I gerne gøre en masse skilte synlige og sådan noget, så det virker godt på de videoer, der kommer. Der må også gerne være nogen bag ved os, fordi så kommer vi til at stå sådan lidt og skifte mellem, at jeg siger noget, og Jane siger noget, og jeg siger noget. Det gør vi lidt for skift. Jeg er her som backup for at give de tidligere ansatte en pause imellem det, vi skal sige. Og Jane har boet i området hele sit liv, og hun er stand-in, fordi en af de tidligere ansatte jo så blev forhindret i dag. Og jeg læser lige det første. I har spurgt ind til, hvor de tidligere ansatte er i denne sag. Hvorfor de ikke udtaler sig og fortæller, hvad de har oplevet. Det gør de nu, så kommer støtte op omkring dem. Det er noget, hun har delt allerede på Facebook. Der vil blive delt øjenvidende beretninger fra flere tidligere ansatte om, hvordan John forvalter sin gefyl i omgangen med sine heste. Der vil blive delt oplevelser, der ikke tidligere er delt offentligt. Alt, der deles med samtykke og i anonym form af hensyn til de tidligere ansattes sikkerhed. Vi kender de mennesker, der har skrevet. Vi ved præcis, at det er de mennesker, der siger, hvad de har sagt. De siger deres oplevelse. Så selvom vi siger det på vegne af nogle andre, så vil jeg bare lige sige på forhånd, dette er ikke injurierende. Det er objektivt refererende andres ord om deres oplevelser. Og det er vigtigt at sige, for Jane skal heller ikke have ballade, fordi hun står her og læser højt, fordi det er for hårdt for mig at læse det hele op på en gang. Og det har det også været for Stine. Så. Vi er mere end 50 medlemmer fra forskellige lande i Facebook-gruppen for tidligere ansatte. Følgende vidneudsagn fra mennesker, der i en periode spændende fra 1990 frem til 2023 har arbejdet for og med John Byrre Jansen. De er givet frivilligt og viderebragt med samtykke. De er endvidere anonymiseret, hvorfor der ikke vil fremgå navne på personer eller årstal. Egentlig havde jeg skrevet en længere indledning i forsøget på at forklare den mekanisme, der foregår, når en enkelt person kan skade så mange, både mennesker og dyr, i en lang årrække. Men jeg har besluttet mig for, at disse udsagn står stærkest alene. Så her er de på vegne af de tidligere ansatte på Viborg Studeri. Og jeg vil gerne sige, ligesom Michelle, at de udsagn her, dem står vi inde for. Vi kender mange af de her mennesker. Vi har mødt mange af de her mennesker. Vi har hørt de her beretninger. Siden starten af sommerferien har vi fulgtes med mennesker rundt til demonstrationer, der har kontaktet os, har fortalt om de her ting. Stine oprettede gruppen for tidligere medarbejdere, og de har haft et rigtig godt fællesskab, hvor de har kunnet støtte hinanden, og de har værnet om hinanden. Det har taget rigtig meget for de her mennesker at turde dele bare noget af det, de har oplevet inde bag murene herinde. Det her, det er ikke bare enkelte beretninger. Det her, det er en fortælling, der så stærkt står og viser en kultur på Viborg Studeri, der har været så bundråden i årtier. Det her, det er medarbejdere, der fortæller med 5-10 års mellemrum, 20 års mellemrum, om præcis det samme syn på heste, om præcis det samme syn på, hvordan nogle af hestene skal behandles.
Vi har også mødt medarbejdere, der har oplevet, at der har været rigtig god styr på den del af stutteriet, hvor de har været. Men vi er blevet kontaktet af mange, der har oplevet det modsatte. Og det er dem, vi taler for. Og en af de ting, jeg glemte i indledningen, det er, at noget af det, der fik dem op af stolen, var Byr Jalsen, der sad og flagrede med et trusselsbrev med kanyle på tv. Det trusselsbrev kom med dødstrusler til ham fra demonstranterne. I kan selv se det, hvis I vil. Det trusselsbrev er tidligere ansatte blevet præsenteret for i årevis. Hver gang der skulle ansættes nye hver 3. måned cirka, så er de alle sammen blevet præsenteret for blandt andet det brev med kanylen og en del andre breve. Så der er mange trusselsbreve, som skal forklare de tidligere ansatte, som så er nye ansatte, da de får dem set, at det her, det er hvad de siger om mig. Den lokale befolkning er terrorister. Pas på, halvdelen her er lokal. Jeg er lokal. Hun er terrorist, bare så I ved det. Hendes mor står her også, hun er også en terrorist. Og det får så fortælle dem, at de skal passe på. De må ikke tale med nogen lokale. De vil slå dem ihjel, der er ved Byr Jalsen, for de vil slå ham ihjel. Her ser I beviserne. Mange af de udenlandske kommer jo fra lande, hvor det rent faktisk kunne være en realitet. Så de har købt dem. Og de er blevet på Viborg, så længe de kunne ud at være der. Jeg har stadig mareridt derfra. Okay. Jeg har stadig mareridt derfra. Det var strengt forbudt at tage billeder, så jeg har ingen. Jeg forsøgte at anmelde de 2 heste. Jeg så ham gennembanke med en tyk kæp, mens flere mænd holdt dem fast op mod barrieren i ridehuset. Forsøgte at anmelde de heste i stallen med striber efter pisken. Politiet nægtede at tage imod min anmeldelse, fordi jeg var mindreårig. Desuden havde J ringet og fortalt dem, hvordan det hang sammen, at jeg bare var tøsfornærmet, fordi jeg ikke var dygtig nok til at arbejde for ham. J kan det, at han kan skille dig ad i 1000 stykker, og så bygger han dig op igen, som han gerne vil have, at du skal være. Der er døde mange føl hvert år. De lå overalt på jorden uden for stallene. Så blev de vendt sammen med den gamle møding. J har gode heste, men lider af storhedsvanvid og kan ikke klare tanken om at sælge en hest for billigt. Tænk, hvis andre kommer til at tjene mere på dem. Så heller lidt ud. Jeg red en stor, flot hest, som havde været reddet af en kendt dansk rytter. Men han blev startet i de store klasser for tidligt, og en dag ville han ikke springe mere. Ikke engang en bom på jorden ville han springe over. Jeg torturerede ham med longepisken, til han blødte på begge lår hver dag i flere uger, for at få ham til at springe igen. De heste, der var sendt i ridning, kom aldrig ud, og en af dem forsvandt pludselig. Vi havde nok 150 heste, som aldrig kom ud. Heste, der aldrig kom ud. De skulle pludselig vises frem for kunder. Vi blev bedt om at få dem klar 2 dage inden, og flere ansatte blev skadet af det. Der var en stald til de heste, der blev reddet, og en anden til de syge. De kom aldrig ud. I løsdriften stod der også ungheste og føl. Han havde en ekstra løsdrift lidt oppe ad vejen til ungheste. De blev ikke set til så ofte. Der lå døde heste, som de levende bare trampede rundt i. Følhopperne gik i en stor hal i metervis gammel afføring og røden halm. Jeg var der i 3,5 måneder, så kunne jeg ikke mere.
Hestene fik muggen stråfoder. Følhopperne fik ingenting. En følhoppe var så syg af underernæring, at hun havde lagt sig for at dø. Vi ansatte bad J om at få hende aflivet. Han ville ikke spilde penge på det. Til sidst fik jeg ham presset til at aflive hende. Jeg så forfærdelige skader på hestene. Nogle blev behandlet, andre ikke. En morgen havde et af følgende kolik. Jeg fortalte det til J med det samme. Men han sendte først bud efter dyrlægen flere timer senere. Han havde ikke travlt. Følg døde. Jeg aner ikke, hvad der skete med den bagefter. Den forsvandt bare, efter at have ligget ude i gården i et par dage. Og så skifter vi til en anden medarbejder igen, som fortæller, at de syge heste fik ingen behandling. De skulle også vises frem for kunder, selvom de var syge. Men det ville vi ikke. Vi forsøgte at sælge heste fra løsdriften i partier på 10, for at komme af med nogen. Når salget skulle gennemføres, trak J sig. Han var bange for, at nogen ville kunne tjene mere på hestene. Så ville han hellere lade dem stå i en løsdrift og rådne op, frem for at sælge dem. Er der nogen børn? Så gå væk med dem. Det er godt. En morgen, da jeg skulle gøre klar i laboratoriet, mødte jeg ind til smadrede flasker og blod overalt. Ingen vidste helt, hvad der var foregået. Der gik rygter om, at nogen var blevet voldtaget, men vi holdt hurtigt op med at snakke om det. Mange år senere fandt jeg ud af, at en ung kvinde havde fået test deroppe, fordi hun sagde nej til John. Undskyld, fordi hun sagde nej til J. I løsdriften ved den store stald oplevede jeg en ung hest blive kvalt mellem tremmerne. I samme stald dukkede pludselig en 4-års valak op, som ingen kendte noget til. Den blev fundet i løsdriften og var døden nær. Hestene i den stald blev fodret 2 gange dagligt og fik ny strøelse dagligt. Og alligevel vidste ingen, hvor hesten kom fra. Den døde selvfølgelig. I det, der kaldes børnehaven, på en af gårdene gik en hoppe sammen med 2 føl. Hoppen var dødssyg med stivkramper og havde åbne sår på patterne. Den blev aflivet. I løsdriften, hvor avlshopperne gik, sprang en hoppe over fodertruet af beton og fik en åben fraktur på lårbenet. Hun lå på den anden side af løsdriften på staldgangen og blødte ihjel. Og jeg er nødt til lige at tilføje, på det tidspunkt er der 2 ansatte dyrlæger på stedet. I hoppernes løsdrift fandt vi en morgen en hoppe, der lå på noget is og ikke kunne komme op. Hun blev slæbt ind med en rendegraver. Hun havde en meget grim øjenskade, og vi fik besked på at vaske øjet med kamillete. Ved Hingsestallen var der en gammel stald, hvor der hverken var lys eller vand. Her stod nogle heste i spildtov, nogle af dem med kværke. Deres sår blev vasket med kamillete. Der var også en løsdrift i en gammel lade. Her gik hestene i, hvad J kaldte dybstrøelse, med halsrem og ofte med en snor i, så vi nemmere kunne fange dem. Der stod også nogle heste i sammenbiksede bokse. Der var heste, der boede ombord på en lastbil. Jeg gentager lige. Der var heste, der boede i en lastbil. Avlshingsterne, de blev passet godt, selvom de kun kom ud af boksen, når de skulle rides. Der var et skur langs den gamle stald, hvor hestene blev holdt tæt og stod i dybt møg. Jeg havde at fodre derind. Comeback 1 døde, mens jeg var der. Han var ikke blevet rørt i lang tid, og J ville vise ham frem i springning. Han kollapsede, og Falk var nødt til at komme og hejse ham op i en slynge
Til sidst døde han, dækket af sorg fra alle de gange han faldt, og fra alle de kanyler, dyrlægerne havde stukket i ham for at prøve at redde ham. Til sidst havde han ingen fungerende åre tilbage. Han er på vej ud for at købe flere heste, jeg siger det bare. Det var dagen før åben. En gang havde vi 7 heste med til stævne i samme lastbil. Nå, det var dig, der ikke kunne være færdig. Til sidst havde han ingen fungerende åre tilbage. Det var dagen før åbent hus, og der var ingen mulighed for at få kompagit af vejen inden, så vi måtte trække ham ud bagved og dække ham med en præsending. Jeg prøvede at skyde skylden på en af pigerne, sagde at hun ikke havde fodret ham korrekt. En gang havde vi 7 hængste med til stævne i samme lastbil. Jeg var eneste groom og skulle klargøre dem alle, men havde ikke noget sted at stille dem. Så jeg kravlede rundt mellem benene på dem, ind i lastbilen og gav dem udstyr på. Der var en hest, der døde af kolik, fordi den blev overladt til sig selv om natten. Udover at omgangstonen til de ansatte var yderst modbydelig og alt andet end venlig, så blev min egen hest stuet af vejen i en boks i foderrummet i den gamle stald under det lille ridehus. Her var hun gemt væk sammen med en varmblodshoppe, der nok heller ikke havde set dagens lys i længere tid. En del følger plage og stuet sammen 2 og 2 i nogle af boksene. Stallen bag den gamle pæne stald, hvor Comeback 2 dengang stod opstallet, var under al kritik. Nogle af hestene stod på minimum 1 meter bund, hvor de skulle springe ned fra, når de endelig skulle ud. Det er ikke mange år siden Fødevarestyrelsen selv dokumenterede meterhøjstrøelse også, hvor det var farligt for hestene, hvis de skulle ud af boksene, men det kom de så ikke. Der er stadigvæk nu bokse med så højstrøelse. Der er stadigvæk bokse på Hængstegården med så højstrøelse. Altså de kan kun hoppe ned, og jeg ved ikke om de er blevet flyttet nu, men der har her i vinter har der været heste, der har stået i så høj inde i boksene. En hel række af bokse, 5 bokse eller sådan noget, hvor de ikke er nødt til så at hoppe ned fra det, ned på beton, og så hoppe op der igen, hvis de kommer ud. Ja, 70-100 cm. Der var hjemme fra bokse. Det har jeg bladet for. En flok plage blev i løbet af den korte tid, jeg var der, hentet hjem fra en mark, hvor det hed sig, at den ene plage havde siddet fast i mudder eller et mosehul, og derfor var stærkt afmagret. Den fik dog dækken på, da den kom hjem i den nye løsdrift. Betændelsen fra sprungne kværkebyller blev ofte set tværet op og ned af træmmerne i løsdriften. Som jeg lige husker, det var der en del af følgehopperne, der gik i en større lyst. Jeg tager den igen, det er lidt svært det her, beklager. Som jeg lige husker, det var der en del af følgehopperne, der gik i en større lystdrift et andet sted. Heller ikke specielt pæne, så den nåede til den magre side. På den anden gård gik en del, vist nok Thors plage, i en længe uden adgang til folk. Her gik de i en stor fællesboks. Jeg kommer over for at fodre en dag, og kan høre, at en hest virkelig væser og hiver efter vejret for at få luft. Dette kan jeg høre allerede, da jeg træder ud af bilen. Min konklusion er, at den havde meget slem lungebetændelse eller kværke, og at hesten skal have dyrlæge ASAP, hvilket jeg fortæller til B. Derefter måtte jeg ikke komme i den stald mere. Om hesten fik dyrlæge, ved jeg ikke, men dengang var der en dansk kvindelig dyrlæge tilknyttet stedet, der foretog inseminationer osv. Dengang havde de vist også en shetlander hingst, der i de 14 dage, jeg var der, ikke så dagens lys. Den kom kun ud, hvis nogen fra staldpersonalet forbarmede sig og lukkede den ud. Den fold, der var til rådighed, var med knædybt mudder. Knædybt for de store heste. Så shetlanderen ville højst sandsynligt have stået i mudder til maven, hvis den blev lukket ud.
Jeg valgte at forlade Vigegården efter blot 14 dage. Og jeg fortalte til B, at jeg ikke var enig i deres måde at holde hest på. Og at jeg ikke var interesseret i at deltage i en pasning af hestene, som jeg ikke kunne stå inden for. Jeg havde ansvaret for 10 heste, foruden min egen. Jøde og jeg har været uenige om mange ting. Blandt andet kunne han komme stormende i sin bil, mens jeg var ved at trække min hest på fold, og råbte, at jeg fandme bare skulle komme over på Damgården og få undervisning, når han var derovre. Og at min hest ikke skulle på fold, for det går hestene i stykker af. Da jeg lige startede op deroppe, fik jeg stukket en seddel i hånden med 10 hestenavne. Jeg anede intet om hestene. Jeg fik så at vide, efter jeg var blevet smidt af den hest, jeg havde sat mig op på, at den ikke havde været ude af sin boks i 3 måneder. På et tidspunkt fik J en sending heste hjem. Jeg mener, det var fra Polen. De havde stået i lastbil i mange timer, men på trods af det, ville han have den ene sadlet op og reddet over på Damgården, hvor en anden så skulle springe på den. Den havde så meget mug på benene, at den var stokhalt, men den skulle lige over at springe 130 cm. Hestene blev ikke reddet i godt 2 uger, så kom der kunder fra Frankrig, der skulle se springheste. Hestene var selvsagt indebrændte på grund af 2 ugers manglende motion, og jeg blev skældt hæder og ære fra af JB, hvor gloser som elendige amatør, fucking møgluder og så videre var hverdagskost. Det har været arbejdsforhold. Da jeg var på Vigegård, stod der heste i en længe bag den gamle stald, i en form for løsdrift, hvor de bare gik og passede sig selv. Både ungheste og rideheste. Nogle af dem gik med tov i grimerne, så de var til at få fat på. De syge heste stod også i den længe, så de blev gemt væk. Der var kværke. Der var også en løsdrift ved den nye stald, hvor unghestene gik. I boksene i den nye stald stod både beridernes heste, hopper, der var til inseminering, og heste, der var i ridning. Nogle gange 2 i en boks. 2 i en boks. Følg indimellem. Unghestene ankom i lastbil, et læs ad gangen. De stod løst i bilen og var ikke vant til at blive håndteret. De blev bare lukket direkte i løsdriften. En gang var der en unghest i bilen, der havde skåret hul på benet, så blodet pumpede ud. Der var blod overalt. Jeg måtte sidde under buen på den med en finger i såret, indtil dyrlægen kunne bedøve hesten og sy den. Når de unge heste kom i lastbilen, blev de lukket ind i løsdriften. Så stod vi der, dyrlægen og jeg, og kastrerede dem. De var skrækslagne, fordi de jo ikke var vant til at være i hænder. På et tidspunkt købte J en fin valak i England, som ret hurtigt fik en seneskade. Dyrlægen lavede en plan for genoptræning for den med skridtgang på fast underlag. Men da jeg fandt ud af, at jeg brugte tid på at skridte med den, fik jeg besked på at sætte den i den gamle stald og lade være med at bruge tid på den. Der stod den så i mørket i et par måneder. Hvorefter jeg fik kunder fra England og kom i tanke om den. Og så blev den hævet frem og vist frem i lounge, hvor den selvfølgelig var ganske ustyrlig efter et par måneder i mørket. Men der havde været dyrlæger tilse den. Ja. Der var lagt en behandlingsplan. Nogle af de heste, som ikke blev reddet, de stod i gamle, mørke stalle bag ved stallen på hovedgården, hvor de stod i stort set totalt mørke. Det er en af dem, jeg hørte i sommer, og det er en af grundene til, at jeg flere gange offentligt har skrevet, at vi skulle hjælpe de her heste, så de ikke gik endnu en mørk vinter i møde i stallene på Vigegården. De stod i stort set totalt mørke og i mangelfuld strøelse og udmugning. Unghingstene, som J udvalgte til forbesigtigelse, blev hentet løse i lastbilen og havde ikke været håndteret inden da. Det gav blandt andet et stort sår på bagbenet på en af dem, hvilket jeg dog fik lov til at behandle, fordi J stadig havde håb for det. De fleste af disse unghingste var jo top stressede af den pludselige håndtering. Men de blev shined op og blev klippet og fik dækken på, så de stod i fin kort pels. Da forbesigtigelserne fandt sted i februar, var jeg rejst.
Men jeg kom på Vigård nogle gange efterfølgende, fordi jeg fik arbejde hos den dyrlæge, som blev tilkaldt, når El ikke var der. Og der så jeg de kasserede unge hingste være lukket ind i løsdriften. Være lukket ud i løsdriften? Nej, ud i løsdriften. I februar måned med deres korte pelse og uden nogen form for dækning. Der var en ældre springhest, som indimellem stod med næseblod. Men den blev aldrig undersøgt. Den skulle bare rides. Jeg var groom for en tysk berider, der havde ansvaret for springhestene. Han havde medbragt sit eget udstyr, blandt andet et bid, der var hult. Der var huller i, ligesom boret indefra, så kanterne var skarpe udad til. Det brugte han til kavalier, når han skulle sættes på plads. Han kom altid tilbage med blødende mund. En gang købte jeg en kæmpe stor hvid hingst, der skulle være hans nye springstjerne. Vi havde den med til stævne, og den blev naturligvis synligt begejstret. Jeg knaldede den sådan en over penis, at det gav ekko. Den kan jo ikke springe med sådan en hængende der, sagde han. Jeg kan huske, at ridet comeback 2 forbi en fold med følhopper. Han turde nærmest ikke engang vrinske af dem. Den ene gang han gjorde det, får han sammen bagefter, som om han forventede det værste. Jeg har været ansat som rytter for J i knap 2 måneder tilbage i 2000XX. Jeg var der lige imens der blev høstet, så der var hø på hallen nok. Foder var dog et andet problem. Jeg blev engang bedt om at bestille nyt, hvilket leverandøren ikke ville bringe, før en J havde betalt sine regninger. Jeg stoppede kort efter, så jeg ved ikke, hvad der skete. I den tid, jeg var hos J, havde jeg ansvaret for at ride ca. 10 heste. Jeg havde både heste i springstallen og i dressurstallen, og et par enkelte, som stod i den gamle stald, fordi der ikke var plads andre steder, og så min egen ved siden af. Dengang var springstallen på Vigård og dressurstallen på Damgården, eller hvad den nu hedder. Der var en del danskere ansat i dressurstallen, hvorimod i springstallen var jeg den eneste. Derudover var der medarbejdere fra Sverige, Finland og Polen, så vidt jeg husker. Der var i en kort periode en dyrlæge fra Polen, der var smed en enkelt gang, og i den periode, jeg var der. Jeg mener, smeden kom fra Polen. Og var der nogle dagetræk. Men det var et meget lille antal af hestene, der fik smed. Kun de heste, der blev reddet, eller dem, der var planen skulle rides, som havde stået meget længe. Jeg husker tydeligt, at en af mine hingste efter Quebec, han havde mega snabelhår, da jeg kom. Og han var mega halt. Han var halt al den tid, jeg var her. Også selvom han fik smed. Det blev dog mindre. Jeg fatter ikke, at jeg dengang turde sætte mig på nakken af en hingst, som næsten havde stået i en boks i knap et år. Jeg fatter ikke, at jeg dengang turde sætte mig på nakken af en hingst, som næsten havde stået i boks i knap et år. Det var, hvad jeg fik at vide, efter jeg havde sat mig på nakken af ham. Efter. Han var heldigvis den sødeste og var nok mest taknemmelig for at få noget kærlighed. Dette var standard ved de fleste heste. En stor del af hestene i den gamle stald fik kolik, og vi, der arbejdede i springstallen, forsøgte at lukke hestene i den gamle hal oven på stallen, en efter en. Og jeg blev overrasket over, hvor mange af dem, der havde snabelhove og var halte, gamle ar med mere. Alle bokse på nær lobster, comeback og en ung hingst stod på dybstrøelse, så de skulle springe op og ned fra deres boks. Nogle gange med livet som indsats, og enkelte lå også fast en gang imellem. Der var gemt noget løsdrift nede ved siden af den gamle stald, og der mener jeg, der stod 3-4 heste. Oppe på Vigård var alle bokse fyldt med rideheste. Laden var fyldt med unge hingste, hopper, føl, som blev passet af nogle polakker. Der var lavet en fiktiv løsdrift i midten af laden, hvor der så stod en del hopper, unghopper og føl. Og det lyder meget uskyldigt. Det er lige for min egen regning. Men når man har unghopper med føl, så er de mega stressede og skal passe på de her føl.
Det er bare lige, hvis ikke alle ved, hvordan det er med heste ude i verden. De har brug for at passe på dem. Når de står i en firkant, hvor der er hængste på alle sider af dem, så er de så ekstremt stressede, de kan nærmest ikke være i sig selv. Og det er faktisk rigtig svært at lave en firkant, hvor de skal være i. Hvis de nu bare havde taget den nederste ende af området, og havde taget en snor på tværs, det havde taget den halve tid, og så havde hopperne kunne trække sig tilbage og være væk fra de der hængste. Det behøver ikke koste penge, det er bare omtanke. Der kom 3 føl til verden, imens jeg var der. Udover dem, der var kommet forinden. 2 hoppeføl efter lobster, som desværre ikke overlevede. Den ene døde faktisk i mine arme. En morgen, jeg skulle hente foder i laden, der hørte jeg den træk vejret meget mærkeligt, og jeg sprang ind til hoppen og følget det lå ned, og øjnene de var helt indsunkne. Frøede ud af næsen og ud af munden, imens den tog 2 dybe vejrtrækninger og var væk. Det glemmer jeg aldrig. Jeg husker til gengæld godt den ligegyldighed, der var, da jeg ringede og sagde, at hun var død. Det andet hoppeføl var jo nærmest lammet i hele bagpartiet, og der blev flere gange sagt til J, få den nu tjekket af en rigtig dyrlæge. For det virkede faktisk ikke altid, som om den polske dyrlæge vidste, hvad hun skulle gøre. Hun havde jo også travlt med at inseminere. Så der kunne dø nogle flere føl. Men det skete aldrig. Jeg ved ikke, om hun blev aflivet, hoppefølget, om hun døde selv eller blev skudt. I dressurstallen var der jo en del danskere til at ride og passe hestene, men hvordan det foregik, det ved jeg ikke. Jeg kom kun og red de 2, der var mine, og gik igen. Min egen private hest, den er blevet vist frem for kunder, imens jeg har været et andet sted, hvilket jeg på ingen måde havde indvilget i. En medarbejder afslørede det for mig, da jeg spurgte, hvorfor min hest havde sadelmærker. Medarbejderens private hest er blevet fremvist uden samtykke. Det er ikke nyt, at man bare sælger det, man har. Unge hængste, der kom hjem fra Polen, de havde kørt non-stop. Lastbilen blev bare kørt ind, helt ind til stallen. Rampen åbnede, og udsprang 8-10 hængste, som blev jagtet ind i løsdriften. Det var et under, at ingen brækkede benene. Udover Polen havde jeg også heste forskellige steder i Kina. Der blev sendt 9 heste og ponyer afsted til Kina, dengang jeg var der. Unge heste, hopper, hængste blev næsten i en åben kreaturvogn og kørte imod noget eng marker langt væk. Hvor ved jeg ikke. J kørte så stærkt. Det er et under, at ingen forsøgte at springe ud eller komme til skade under kørslen, for det var vildt. Jeg kan huske, jeg synes, der var alt for mange heste på alt for lidt plads. Der var nogen, der var for tynde, men vi fik ordnet ormekur og fik mælkeprotein, kalvefoder, vi skulle give dem. Vi gav masser af vrap, og jeg var tilfreds med, at de heste endelig gik op i vægt. Så jeg tror, det var derfor, jeg ikke tænkte mere over det. Han gav de dovne tidligere ansatte skylden. Det var dem, der ikke gav mad nok. Efter en weekend, hvor vi alle havde været til stævne lørdag og søndag, så skulle dyrlægen, en pige mere og jeg fjerne et dødt føl. Det døde om lørdagen, men blev liggende i augustvarmen til mandag, når vi var flere på arbejde. Den lå inde ved hoppen i alle de dage. Følget blev liggende bag ved den store stald i noget tid. Jeg ved ikke, hvor den blev af. Jeg vil nok heller ikke vide det. Der lå en død hest der tidligere på sommeren også, men det var fordi Daka ikke ville hente i weekenden, blev der sagt. Jeg arbejdede primært på kontoret, men havde samtidig ansvaret for 8-10 hængste, som skulle rides op eller tilrides i alderen 8-12 år. Hestene kom kun ud af deres bokse, da J fik en idé om, at vi skulle tjekke chip på alle heste, der stod i boks på Big Stable. Den efterfølgende dag fik han udleveret et stykke papir med alle navne og afstamning på, og derefter tog vi hver en hest og jagede ned i ridehallen, hvor den enten skulle løbe lidt rundt, dressurhestene,
eller løsspringes, hvis det var en springhest. Mange af hestene havde alt for lange hove. I de 3 måneder, jeg var der, kom der smed 2 gange, men de kunne kun nå en brøkdel af de heste, der trængte til det. Jeg startede i januar 2000 som groom for B. Et par måneder senere blev jeg i stedet medhjælper for den fastansatte dyrlæge 4 dage om ugen, og jeg hjalp med at tappe hingstene, inseminere, vaccinere, sårpleje osv. Jeg stoppede i juli 2000. Generelt var det en af de gode perioder, gode i citationstegn, hvor der var nogenlunde styr på tingene. Der skete klart ting, der ikke burde ske. For eksempel blev en kolikhest overladt til sig selv en hel nat, hvilket endte fatalt. Den døde. Men jeg så ingen heste, der stod med store, ubehandlede sår, som man ser nu, eller heste i så kritisk fodertilstand som nu. Mit job var at fodre hestene hver morgen, så groomede jeg hestene i den store stald, hvor de bedre salgsheste stod. De havde det okay. Men jeg brugte meget tid på at smøre creme på sår, som rytterne havde lavet, og på at spænde næsebånd op, løsne. Hun har spændt det på en måde, så det ikke er så stramt, som det plejer. Tak. På at spænde næsebånd i håbet om, at de fik lov til at sidde en smule løsere end normalt. Der var 2 smede på stedet, og 800 heste på det tidspunkt. Og de beskar hove nu og da. Men det meste af tiden var de i marken for at slå hø. Høet var i forfærdelig kvalitet. Men da jeg fortalte, at nogle af ballerne var rådne, blev jeg vinket væk. Vi havde også 2 dyrlæger, men de brugte det meste af tiden på at tjekke, om hopperne var i foden. Unghestene, det var det værste. Jeg var der måske i 2 dage, og jeg vil aldrig glemme det. Alle voksne havde mindst 1 meter højt møg. Og det var forfærdeligt, da vi modede dem ud den sommer. Hestene måtte bogstaveligt talt springe op og ned, for at komme ind og ud af boksen. Og nej, de kom aldrig på folk. Jeg vil også altid huske et føl, der gik hos hopperne. Hendes mor var syg, og hun havde et mærke i panden med form som en sommerfugl. Jeg kaldte hende for sommerfugl og brugte meget tid hos hende. Jeg kan huske, at der stod heste flere forskellige steder, og flere heste i samme boks, og at de aldrig kom ud. Jeg husker det som værende heste overalt, overfyldte løsdrifte og en pokkers masse avlshopper og unghingste. Der var et par polske dyrlæger og 2 polske smede. Der blev aldrig modet, kun en enkelt gang i min tid der, og hestene stod derfor højt, og enkelte, de placerede simpelthen forbenene i krybben, så de kunne kigge over toppen af boksen. Der blev fodret med meget ringe frøgræs, hø i citationstræk, ensilage, rugpiller til de enkelte udvalgte, og korn med melasse i. Mit indtryk var, at dyrlægerne og smedene løb så hurtigt de kunne, men på grund af det høje antal heste var det en uendelig kamp. Der blev dog taget hånd om syge rideheste. Jeg var ikke så meget ind over løsdriftshestene, så dem kan jeg ikke svare for. I stalden stod der også 2 heste i spildtov. Det var altså lovligt dengang. Det er træls, men det var lovligt dengang. I stalden stod der også 2 heste i spildtov. Den ene hed Lasse, og den anden hed Korbjørn S. og var J's gamle springhest, S-springhest. Korbjørn døde mellem hænderne på os, efter en nat, hvor han havde været i karambolage. Karambolage med Lasse, der var kommet over i Korbjørns spildtov og havde fået forbenet viklet ind i hans tov. Vi kunne ikke få Korbjørn fri, fordi de stod i lort til knæene. Der fik jeg nok at se op. Jeg startede med at være en sjov og lun fyr, som jeg troede, man havde det sjovt med, men hold da op, jeg tog fejl. Mage til klamme psykopatsvin med klamme hænder skal man da lede længe efter.
Jeg har en masse dumme erindringer med J, men det har vi nok alle. Der gik mange rygter om J og hans forhold til nogle af pigerne. Han var meget ivrig for at drikke os fulde. Mens jeg var der, kom politiet engang. Vi fik besked på, at vi skulle holde kæft og ikke snakke med dem. Mit værelse var i en utæt træhytte med frit udsyn til det fri, gennem de manglende knaster i træværket. Hytten lå ved stuehuset. Jeg fik dog en gasovn, men den måtte kun være tændt, når jeg var vågen, så der var tisekoldt. Vi arbejdede 7-22 de fleste dage, og i weekenden var der drukfester. Jeg lærte mig, hvordan jeg skulle gå på staldgangen. Åbenbart slæbte jeg på fødderne, så han viste mig, hvordan jeg skulle løfte fødderne, som om jeg trådte over høballer. Vi skulle alle sammen have læderridestøvler på. Mens jeg var der, blev en kinesisk ansat forsøgt voldtaget. Jeg har ikke fået en af de piller der, men det er hårdt psykisk. Og står og læs det her. Mens jeg var der, blev en kinesisk ansat forsøgt voldtaget. Han drev rovdrift på personalet, komplet ustabil mand, men vidste aldrig, hvor man havde ham. Da jeg mødte ind om morgenen, var det tomt. Alle de ansatte var taget afsted i løbet af natten. Der var kun mig og 2 mænd fra Litauen tilbage. Vi anede ikke, hvordan vi skulle gribe det an. J og B var på ferie og svarede ikke på telefonen. Så ringede jeg til mine forældre og sagde, nu vil jeg hjem. Jeg sov i et lille bitte rum ved hovedhuset. Den ene væg var hoveddøren. Der var kun lige plads til en seng derinde. Jeg var en af dem, som J behandlede godt. Men stadigvæk, så var det noget af det værste, som jeg har oplevet. Han var rigtig sød mod mig de første 2 uger. Og jeg fik lov til at ride lidt på nogle af de gode heste. Og han underviste mig. Det synes jeg var rigtig fedt. Men så begyndte han at ændre sig. Han begyndte at snakke grimt, flabet til mig. Og en dag kom han kørende i fuld fart i sin traktor. Og efter han bremsede klodsede bremsen hårdt. Jeg ved ikke, om det er kørestilen herude. Det er sådan, man skal køre i traktor. Nu skal du ikke snakke om traktor. Læs. Sorry. Ja. Jane og traktor, de kører ind. Det er ikke så godt. Nej. Så begyndte han at råbe af mig. Sådan virkelig. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det han var sur over var, at en af de andre medarbejdere ikke var kørt derhen, hvor han skulle. Fordi han valgte lige at hjælpe mig og en anden med at læse et tungt metalskab. Det tog få minutter. Man følte sig aldrig god nok, og ens selvtillid, den dalede for hver dag, der gik. Der var vilde fester for kunderne med masser af sport. Jeg talte med en dyreværnsorganisation efterfølgende, der bad mig skrive et brev om mine oplevelser til dem, og helst dokumentere med billeder. Jeg havde ikke et eneste billede. Jeg endte dog med aldrig at sende brevet, da J og B allerede kort tid efter havde kontaktet min gamle arbejdsgiver og fortalt, at jeg var blevet fyret, fordi jeg ikke turde at ride på de store heste. Så var jeg godt klar over, at det ville blive påstand mod påstand, uden nogen form for dokumentation fra min side. Der var druk på højt niveau, når kunderne havde kigget på heste, og J forventede, at man stod til rådighed for de mandlige kunder om natten. Det gjorde jeg aldrig. Min dør var låst. Jeg oplevede J som modbydelig. Hvis for eksempel hesten man red ikke gik godt ved fremvisning, så stod han der og råbte op om, hvor dårlige ryttere vi var. Da jeg en dag mødte på arbejde, manglede en af de unge ryttere. Hun var ikke mødt på job den morgen. Jeg gik over til hendes værelse for at se, om hun var okay. Det var hun ikke. Hun var blevet voldtaget af J, sagde hun. Hun ville ikke melde episoden, for hun var bange for, at de ikke ville tro på hende, fordi hun havde været meget fuld dagen før. Det er en metode, J tit har benyttet sig af. Han lukker en ung pige med til møde, for derefter at drikke hende fuld, og så forføre hende.
De piger, der havde arbejdet der nogen tid, vidste godt, de ikke skulle tage med J nogen steder alene. Men den her pige var bare på sommertræningsophold og arbejdede ikke for ham. Det var det, J ville snakke med hende om, sagde han. Han ville ansætte hende som rytter. Hun kom fra udlandet. Hun tog hjem kort efter, og jeg sagde op. Hende, der anbefalede mig at arbejde hos J, fortalte, at der var masser af gode heste at ride, men at man nok skulle lukke øjnene omkring, hvad der ellers foregik. Og det havde hun så sandelig ret i. Men det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke lukke øjnene. Jeg husker, at da jeg fortalte J, at jeg ville stoppe, så lovede han mig guld og grønne skove. Jeg skulle være første rytter. Jeg skulle overtage de 3 bedste heste. Jeg skulle have stort lastbilkørekort osv. Jeg vidste, at andre var blevet tilbudt det samme. Han sagde, at jeg kunne efterlade min egen hest og tage en uges ferie. Ja, det kommer så aldrig til at ske. Godt et par måneder efter, at jeg var stoppet, kontaktede han mig for at høre, om jeg ikke ville med til Polen og udvælge de heste, der skulle med hjem. Det blev så også et nej tak. Der blev også holdt fester, hvor der blev drukket en del. Jeg husker selv et par stykker. En, hvor jeg blev vældig fuld. Grænserne forsvandt. Og jeg har hørt flere fortælle om det samme. Jeg har hørt flere historier, imens jeg var der, primært fra udenlandske medarbejdere, der har arbejdet der over flere omgange. Om voldtægt, vold med kvælertag, gemme medarbejderes pas med mere. Det kaldes trafficking. Flere var utrygge, når J kørte ind gennem stallen i sin firehjulstrækker. Medarbejderne boede rundt omkring. Nogle boede nede ved J og M, men hende så man nærmest aldrig. Kun hvis hun bevægede sig over til Wessler. Er det? Ja, Welser, ikke? Ja. M så man næsten aldrig. Kun hvis hun bevægede sig over til Welser i dressurstallen. Nogle boede i lejede sommerhuse. Nogle på Vigegård, oven på kontoret, eller rummet til dyrlægen. Jeg er ikke sikker på, at det faktisk må bruges som bolig. Nogle boede nede ved Damgården, og nogle skråt over for Damgården. Men det er, hvad jeg ved af. Jeg husker tilbage på min tid der som en oplevelse for livet. Der var et utroligt godt fællesskab blandt alle de ansatte. Jeg snakker stadig med en enkelt ansat den dag i dag. Management var selvfølgelig langt fra optimalt. Ringe foderkvalitet, ingen foldtid, manglende udmuling. Men som helt ung ridepige troede jeg, at det var vilkårene for at arbejde i en stald. I dag er man klogere og har lært at sige fra. Der gik rygter om voldtægt. Det var også almindeligt kendt, at J ikke ofte forgreb sig på de danske piger, da han ikke ville risikere politianmeldelser. Generelt havde udlændinge dårligere vilkår. Weekender gik op i drukfester. J havde altid en Dr. Nielsen, som han prøvede at fylde i os. Og hvad angår tonen, så er jeg aldrig i mit liv blevet råbt så meget af. Til gengæld begyndte jeg hurtigt at råbe tilbage og svare J igen. Det kan dele med hår på brystet. Nøjs, en hissig mand, når han bliver sagt imod. Og så kommer der en ny. De fleste heste, som stod i den gamle stald, kom aldrig ud. Der var kun en håndfuld, som blev reddet, og de blev flyttet, hvis der havde været plads i andre. De var blevet flyttet, hvis der havde været plads i de andre stalle. Lobster og Comeback 2 stod også dernede og stod i deres boks 24/7. Lobster med tarmslyng gange mange, og J manipulerede alle mulige til at ringe til Comebacks amerikanske ejere for at fortælle, hvor godt han havde det, og hvor godt han så ud, hvilket jo ikke passede.